Karina. Inge. AVG står for Almen Voksenpædagogisk Grunduddannelse. Hvordan kan man lære folk at blive en god underviser? Ja, eller en skarp formidler, der gør en forskel. Hvad vil du sige er det vigtigste? Man kan planlægge sig til succes. Hvordan? Det handler om at sætte sig ind i, hvor ens deltager er henne. Finde ud af, hvad de ved i forvejen, og hvad de kan i forvejen, og hvad ud af alt det, du ved, hvad de så skal bruge det til. Så følgespotten, den er på dem, der skal undervises, og ikke på den, der underviser. Korrekt. Det er faktisk din deltager, der er hovedpersonen. Det vil gøre det noget lettere for mange, at de ved det, fordi så behøves man ikke at være så nervøs for, om man nu også gør det helt perfekt, fordi det har man jo planlagt hjemmefra, at det er dem, der er arbejdende og i øvelserne, som lærer noget. Det er rigtigt. Det er nemlig den, der er aktiv, der lærer noget. Så det handler om for os som undervisere faktisk bare at iscenesætte nogle processer, nogle opgaver, nogle øvelser, så vores deltagere kommer på arbejde. Er det svært? For nogle er det jo meget nyt stof, det her, og det er også en intens uddannelse, men det er meget lærerigt, og det er meget sjovt. Det er sjovt, og der er energi, og det er 120 timer, de er godt investeret. Det er også der underviser. Jeg synes, at hvis du vil være en god underviser, og få noget effektivt ud af det, du formidler, så tag en AVG. Ja, det er rigtigt, det Inge siger. Kom med, det bliver sjovt.